velkommen. Så er det mig, Jonas Astron, der spiller Minecraft. Ja, og jeg er Mads, og han er stadig på besøg hjemme hos mig. Yeah! Men han... Ja. Og ved du hvad, Jonas? Vi skal sgu lige ændre lyden hurtigt. Ja, bare en lille smule. Man skal kunne høre os også. Vi skal også kunne høre. Altså, ser vi til at tage lyden op på 122? Eller det gør vi lige, ja. Okay, hardcore. Rolig nu, så siger det bare spasser. Jeg skal jo også passe til dig. Ej, for helvede. 122. 122. Vi klarede det, sgu folkens. Yes, endelig. Så kan vi se os igen. Vi går tur i skoven med bedstemor og far, men I gad ikke se mor, så vi... Jeg kan meget godt lide, at der ikke er nogen derovre, tror jeg. Vi skal også have en farm. Jeg vil have brød. Vi går brød mok. Jonas, ved du egentlig, hvad der sker, hvis man krydser en ko med et fjols? Et anus? Nej. Et Lars? Nej. Okay, Lars, det er et godt navn. Undskyld. Ja, undskyld. I må tilgive mig. Jeg siger, Mads. Det var ham, der sagde, jeg skulle. Nå. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan meget godt lide det der med, at... Ja, der bor vi. Nej, det gør vi ikke. Jeg kan meget godt lide det der med, at man har anklaget Thorning Smith mand for at være bøsse. Bare fordi, at... Ja, jeg tror, det var et eller andet med, at han... At det var på grund af, at han ikke skulle betale skat eller et eller andet i Danmark. Og så var der så nogen, der ikke gad at sagen ikke, og så skulle de bare anklage ham for at være bøsse. Bare fordi han ikke gad betale skat, så kalder de ham bøsse? Ja, altså... Græskar. Nej, jo, det er et græskar. Fuck. Vi overlever, vi vil bare gerne have græskar. Her. Eller røde blomster, de er også rigtig søde. Yeah. Røde blomster. Yeah. Det er rosa. Vi vil gerne have rosa med hjem. By the way. By the way to my home. Ja. By the way for the win. Forever alone. Du for ved. The win. Forever alone, du ved at stå på Facebook. På din profil. Vi var lige inde på den og låne den. Nej. Det gad have været sjovt. Forresten. Vi kan lige gå ind og filme fra hans Facebook. Så kan lige skrive for Eva Lone. Forresten så har vi egentlig tænkt på at... Filme fra en server? Men altså, jeg har set, at der er nogen, der sådan har lavet shout-out til Ryan fra Danmark. Det talte vi om også i går. Det overgår vi ikke på. Okay? Nej, men i hvert fald, vi skal i hvert fald måske begynde at optage sammen på en server, der er blevet lavet af en vis person, der sidder og taler til jer. Mig. Det der har jeg sgu da aldrig lagt mærke til. Den der er det. Jo, der er to. Men i hvert fald, er det ikke rigtigt, Mads, jeg har fået lavet en server til os? Ja. Jeg har fået lavet en privat server, og hvis der er folk kommer ind på den, og det kan de jo faktisk godt, så bliver det bare kigget. Så ja, ellers får de bare permanent. Og det her Machi. Nej, det skal du jo ikke vide. Det er faktisk en bucket server, men den er bare lige lagt derud, fordi jeg ikke overgår lige nu at lægge den ud på det rigtige hjemmeside. Der er en donut. Oh my god, prøv at se, det er derfor i den nye, det der. Jeg hader det der, det er så grimt. Fedt. Mads, han kan godt lide det. Han siger det bare for sjov. Okay, ja. Kæft. Nej, vent, farm. Æble. Jeg får æble. Jeg må se på, at det er et æble, du har fundet, og ikke bare dit hjerne. Hvis det med min hjerne, så er jeg lige blevet meget klogere. Lol, kan det lyse op? De lyser lidt, det synes jeg selv i hvert fald. Ja, jeg elsker at hugge træ. Nej, jeg gør ikke. Jeg vil bare gerne bruge det til en farm. Lige præcis det her træ, det kan jeg bruge til en farm. Prøv at se, Mads. Prøv at se. Den er meget følsom, den her. Men vi har tænkt på at lave, en livestream på et eller andet tidspunkt. Det er Mads, der tænker på det, ikke mig. Jeg har ikke tid lige nu. Jeg skal hjem til en af mine venner. Hvad dato er det, Mads? Den 27.8. klokken er 13.51, og jeg skal hjem til en af mine venner. En, der hedder Kasper. Han skal hjem til lige om lidt. Det er bare, jeg lige må smasse imens, for ikke at sidde i, til den er 2:30. Så jeg vil hellere sidde sådan, vi er lige hjemme og smasse en halv time til en time, ikke? Så er vi lige her noget tid. Det er meget bedre, end bare lige at sidde udenfor og kede sig i flere timer. Så dør jeg ensomhed. Ud! Nej. Ud, Jonas. Han taler til sin hund, ikke mig. Puha.
Nej, nu sked du jo på gulvtæppet igen. Ude, Gustav. Hvad var med at tage om Gustav? Undskyld, men der var sådan noget party i København. Lava. Er bare mig, eller din skærm ekstremt mørk, og der er et skelet. Skal vi tjekke. Normal videosetting. Okay. Meget mærkeligt, hans skærm er ekstremt mørkt. Ved du hvad, Jonas? Ja, han skal brænde, han brænder, vent. Vi sætter den lige på pause. Så okay. Ja, pause. Nej. Jo. Nu fik jeg heller knoglerne, det er din skyld. Au, hvad var det? Ned i lavaen. Ned i lavaen. Yes. Så skal vi se dem dø i lava. Vi kan godt lide lava, især mig. Er det ikke rigtigt, Mads? Forever lava. Bitches. I'm gonna whip your head up and shit down your neck. Shut up, bitch. You didn't even know what I said. Ej, for helvede, Mads. Tal dog dansk. Ej, det der synder jyske tingest. Altså, vi kommer fra København. Vi taler ikke så sønderjysk endda. Hvad? Eller skal vi tale japansk? Ni hao. Hvad danskerne taler? Nej, men kan I huske, at jeg spurgte om, hvad man får, hvis man krydser en ko med? Nej, det kan vi ikke huske, Mads. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg så glemt det. Yes! Endelig! Så behøver vi ikke høre på hans glatte vidigheder. Han hører der sig. Speedy Gonzales. Vi skal have en hel masse Men forresten, så er det Hamachi-netværk. Nej, det var Lars. 0. Og koden er også Lars 0. 1, 5, 6, 7, 8, 9. Lad os være med at tale om min fucking netværk. Ved du godt, hvad min far han hedder til? Min mor. Jeg elsker monster, det er derfor jeg flygtede ligesom Messi går i en film vi havde lavet. En video. Ej, han flygtede så godt. Det var sådan, nej, masser kammerat. Det var værre end Slinter. Nå, han så blev helt færdig over det. Jeg så bare grinet. Det er så fedt. What the fuck, der er sgu da en vandbuk. Ja. Yeah. Skal vi tjekke? Fuck det. Væk, jeg kan ikke se dig. Væk. Men kan du ikke også huske det der med Enderman? Ring til det der. Det samme med Enderman. Altså, det var så utroligt med det Enderman. Gør mig så der. Yes! Hold da mund. Se nu, hvad du fik mig til. Vi bruger vores hakke. Hvor er den der? Så er den lige på pause. Det gør jeg ikke, vel? Nej. Creeper! Det er også sådan mærkeligt på kvaliteten. Du kan godt mærke, at det lægger en lille smule ud, ikke? Creeperne værmer. Vi må flygte hjem til Danmark. Bare kød. Det hjælper altid, hvis man er bange. Men ikke på sult. Hvad var det, vi havde pause? Var det 0? Godt, jeg ikke trykker på den. Vi flygter lige med os. Jeg gider ikke høre noget mere. Der er nogen, der siger, at vi skal holde vores kæft. Men hvis I synes det, så kan I bare... Tag jer skridt fra Danmark og vær længserikker. Shut up. Altså en fra vores klasse om ikke meget landsforræder. Hvad? Hvem? Niels. Hvorfor? Fordi han vil gå til præst, uden han kan lide det så meget. Han er bare fuld af lort. Okay, vi mangler lige noget. Cool. Jeg kan knap nok se halvdelen af min skærm. Masse skærm er alt for mørk. Hvis I kommer hjem til mig, så er min skærm sådan lidt lysere. Det skulle da også klart. Du bruger... Jeg bruger ikke noget, nej. Jo, du bruger. Nej, jeg bruger... Du bruger X-ray. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, du bruger night vision. Nej, for helvede. Jeg kan kun se vandet lige nu. Jeg mener det seriøst. Din skærm er ekstremt mørk, Mads. Det er min altså ikke. Og jeg tror godt, jeg kan ordne den der bug i spillet. Skal vi prøve? Når det der afsnit er færdigt, ikke, Jonas? Ja. Der, altså, så kan vi lige hurtigt sætte belysningen højere op. Det er den lige om 2 sekunder. Nå, det er jeg lige dræbt det her. Hvor er Creeper nu? Gør mig ked af det, Creeper. At de fjernede deres mit jern lige før. Gå af.